Det var et herligt kogemøde. Der var stemning og humør. Og humør! Og vi tæppede de røde, som de sikkert ej er blevet tættet før igennem luften susede stole. Og hvad sang har den parole? Kampen er forbi, den er forbi. Nu kommer Eriks politi. Lad nu de røde få at mærke, at liberalismen, den er her. Nu er det os, der er de stærke, da den ser I aldrig nogensinde mere. Vi tror på frie markedskræfter, det er det vi giver efter. Statens magt begær, det svarer vi med laissez-faire. Konservative, vi har frihed som vort mål. Og den frihed vil forblive til vor død, og svarer med det blanke stål. Så vi har skabt den sorte skole, og vi hylder den parole. Dronning, land og Gud, og alle socialister ud.